trænger dig. Kommer lige på øjet. Ja, øjet, det er så meget, tak. Hvad med på barnets fødselsparken? Jamen, den har jeg. Mine. Hans fine. Hvad dato er det i dag? Den første. Den hvad? Exakt. Den første. Hvad for en måned? Årsmør. Hvad vil barnets fødselsdag slutte på øjnene? Jo. Kan du fortælle, hvad det er? Halløj, Jørgen. Halløj. Hvordan har du det? Du da. Har du meget godt. Nu skal jeg være som om, vi skriver brev. Det er bare snydt med dit brev. Kan du se mig? Det er inde i det. Det er inde i dagsborgen. Og det lille skrivebord og ørkenplanten. Og ørkenplanten, ja. Og det hele, hvad det er. Og så skal du fortælle mig, hvad det er. Og så kan du lige filme det her op, så kan jeg pege, hvor jeg er. Ja. Men du skulle lige fortælle mig, hvad dato det var i dag. Men det har du fået at vide. Den 1. september. Se, så kan du pege op på det her fine kort. Der har vi hele Saudi-Arabien, ja. Ja. Det var Riyadh i midten. Arabergolfen, Rødehavet. Og så er mig ellers noget så, for jeg ser jo ikke sikkert. Så det er Amman i Jordan, og grænsen til Saudi-Arabien, og der bor vi lige nu. Ja. Og så har vi været udflugt til Jeddah, hvis jeg så kan finde det lidt der. Og vi skal til Riyadh. Vi har været i Sakaka, og vi har været til Raif og i Amman. Den nordlige del af Saudi. Ja, Amman det er Jordan altså. Ja. Der fisk noget af. Hallo! Goddag. Nej, hvad siger du nu? Har du nu sådan en opdager? Ja, jeg skal da have dig med hjem. Er det Sony 8? Nej, det er en Sony Betamax. Happy birthday to you. Kom ind til mig. Nej, I skal være udenfor, ellers så kan jeg ikke fotografere jer. Skal vi sidde udenfor? Ja. Ja. Nej, det bliver smukt, det her. Hvad er det? Det er for et kamera, eller? Jeg tror, det er en video. Det er underholdning til. Hvor lang en optagelse? Ja, den er så idiotsikker, så selv jeg har jo prøvet at tage mig på film. Ja. På billederne, det siger jeg ikke så lidt. Du mener, det kan ej, og nej. Jeg skal min dag op. Hjertelig tillykke. Du kan det også. Det er ikke mig. Ikke dig? Kan du ikke se? Hvem er det der? Har hun glemt at skrive over? Det er en, som jeg har besøgt her i formiddag. Nej, det ved jeg ikke. Kan du så ikke? Kan du ikke læse det? Jo, jeg gør. Det er Hanne. Nå, fra Hanne. Du er fra Hanne? Ja. Nå. Hun var sløj, så hun var jo nødt til at blive hjemme. Og Inge er altså også syg. Er Inge også syg? Jo, hun var nødt De til er tølskide alle sammen. Ja, det er det, man nogle gange har. Hvad med dig? Ja. Ikke i dag. Og hvad spiser du, Jens? Jeg spiser læsterost. Det ligner mygost. Den er Og den er noget så god. Nej, mysost, ja, mysost er en lille smule god, ikke? Ja. Jo, jeg må sige, at jeg har haft en meget god dag i dag. Ja. Ja, det er fordi, jeg synes, Skal vi slå en lavkage sammen?
Nej, det skal det ikke. Så skal vi betale for penge. Ja, nej. Men dem skal vi bruge i aften. Og ikke? På hjælp den første, at det skal hjerteligt tillykke med fødselsdagen. Vi kan da godt lægge her. Der er også meget godt. Ja, men der er bare det går folk på det der på lidt, det her forældre, der sådan set kvinder. Nå, det er et flot sejlgarn, du har. Ja, vi har jo det hele med så. Den har du også sat snudet, ikke? Ja, Jeg var ikke så dygtig, som du var. Nå, jeg havde hæklet den. Det var så dårligt. Det er da lige mig, at det er lige fint at snu. Ja, gaver til farne. Det får du sandelig. Ja. Det er altid så spændende. Du ved sikkert godt, hvad det er. Nej, jeg har ingen idé. Det Det er i hvert fald noget, der er Ej, det er sødt af Hanne. Så du selv er ja. Men nu har jo desværre skyld, så må du ikke komme over. Hvad er toilettet? Hvad er det? Det ser blødt ud. Blødpakker. Ja. Det er indisk i hvert fald. Perle. Nej, den er sød. Det er så festligt, som du det? siger. Ja, den er sød. Og den kan bytte. Bliver den Nej, guld, det du kunne må bare aldrig vise den til drømme mig om, den skulle. Aldrig. nøgler.
Jørgen? Før kom der et bogstav fra neden, da jeg trykkede. Det gør der ikke nu. Jeg tror ikke, den er startet. Det kan være, jeg skal trykke en gang til. Kom simpelthen til. Ja. Så let slipper du ikke. Forhåbentlig. Jørgen, lad mig fotografere jer to sammen. Det kunne da være sket. Kom. Hej, Lis. Ja. Stop bare. Kommer du ud? Nej. Hvad er det? Der går et par stykker derovre for lige. Og vores indbil. Skal vi gå videre? Sådan er du fra den store med. Jeg kan få den til at bevæge sig lidt. De ser jo altid ud.
وأنت خير الراحمين. Sæt stille. Kuckuck, halløj Jørgen. So, I think we already visited Nandivadari. I observed that if you eat plenty Very of good. apples, Okay, smile, smile. you better smile. She wants teeth for. Ja, det har den gjort før. whose camera is that? It's not mine. Very nice. It's very nice, isn't it? Yes. I borrowed it from Dr. Shamsi. Oh, It's heavy or? No, it's not heavy. It's a very nice one. But it's Betamax, so I have to copy it into my own system. But now I want to have some pictures of my friends and colleagues there's always to bring home. show us data. You're the patient, Mama? Mr. Manuel, is it okay? I must leave all this phone Yes. by my vision. Yes, you're a patient, so you... And I will remove this one. Because for this treatment we need some fluoroscopy. Dal. Nam ala darak. Very good. Watch your hand. Yes. Is wat mooier kwartier? Don't be afraid. Don't be. What we go studying? No, I'm not sure. You might fall down, but then again you are in the hospital. So we will take good care of you. You put a cast from here to here. Okay? You got an injection here? Godt, det må være lidt tungt. Blood. Halas? Colors. So I won't get the radiation. Yes, so we can hear the beautiful sound. No, that's right. Keep it tidy.
1, 2. And nothing happens. But not here in South. In Denmark. Yeah, I think that's going to be better here. You're the patient? Nu skulle jeg ikke have kigget derhen, ikke? Og nu kan man høre lyd. Ja, du er afsløret på forhånd. Ja, det er godt. Hvad skal vi gøre? Ja, Tabletop? Tabletop. Yes. So, it's alright. Everything is alright. Oh, yes. Simpelthen bare navn. Yes. Okay. That's the right way to do it. Yeah. Yes. Okay. The world's most intelligent system ever invented, especially in Saudi Arabia. Yes. Ja, nu gælder det om at zoome. Ja, nu skal jeg ikke have hovedånden med her. De så lidt stille ja, og så kigger den jo fantastisk, ikke? Ja. Ja, så kører vi ude. Ja. Åh, der er fremmedlægeme. Nå, that's what's wrong. Not the long. Wait. Yeah. Very nice, right? You know all about the machines? Yeah. You just push all the button and see what happens. Okay. If it explodes, doesn't matter. We buy some new. Right? Have a look at me. Don't be shy. Hey, hello. Yes, very good. Yes, I want like You to. can speak to me and please keep on smiling. And he will take it to his country, yeah? No, I will sell it in Hollywood. Hollywood? Yes, and you might have a big contract one of these days. Maybe. Unfortunately, the Hollywood people will be unfortunate if they got me. Because he's a comma. Why? You're not a good actor? No, he's a comma for 3 years here. Oh, I see. That's right. I don't want to be a nice person. You don't want to be a nice person? You're fighting against your nation. This was the American ghetto until Ron got Yeah. here. We've spread out since then. This is very true. Does that have a sound? Yes, beautiful sound. Every word you So you're say. picking up what we say. Hallo? Vil du ikke kigge på mig? Hun er langt væk. Ja, nu skal han sidde og føre Bye bye picture. Ganske uden blusen her. Nej, det var da skrækkeligt. Hvad? Jo, det må jeg nok sige. Når det er det, I går rundt og laver, det må jeg nok sige. Are you going on vacation? No. You're leaving? End of contracts, yes. You mean like forever? Like, We will never come back. Oh, that's why the smiles. yes, you're so right. Okay. Mr. Montoya. Here comes another one here. Yeah, yeah. Oops, oh, I'm lucky now. One more. No, I need to take a picture with this pretty lady. Yeah. Yes, you're ever so welcome. Yeah. Mr. Ron Thomas is here. Oh, he has a pretty lady. And Mrs. Don't Ron take my wife. I will let them take my wife. No. Don't worry, that's a secret case. You better not. Mr. Adele here, yes. Wonderful. When do you go? 15. On the 15th. 2 weeks from now. Oh my.
And now I've got the royal family as well. The royal family, we got it all. Yes. Are you sure it's a good memory? Yes, it is good memories. That's why I like to have your pictures, all of you. Dr. Jihad, Dr. Abdulaziz, and Hospital Director Dr. Fatih. We hope you best of luck there anyhow. You look so fine. I'm just bring on there. Yeah? Hello. Mr. Elton. I don't like gentlemen. Come with me. Quick. Put. Yeah. Up to there. Yeah. Up to there. Take it with me. Please do. Yes. Very much. You think that's all right, Charles? Yes, So that's good. No, you must come out here. Please. Yes. Oh, yes. Oh, it's beautiful. I have and Musa too. Musa come out. Also Shaka. And Shaka. Yes, all of them. And where's Aziz? Aziz also. Aziz. Where is Aziz? And Shankar? He's not here. Eva? No, he's not there. I want to see that. You must take the picture of the room, that's more important, very important. No, it's very important. Alexander in his room, lena Oh, quiz. Quiz Kadir. Where's your wife, Alex? She's soft. He's alone. Ja, det er godt, Farna. Bare lad som om du laver noget fornuftigt, ikke? Det gør jeg også. Ja, ja, det er helt fint. Can we have a look? Musa? Yeah. Come there. Yes, so he's in a meeting. He's in a meeting at Yes. Dr. Martin. And what will we talk about? So it will start. Another meeting. Another meeting, yes. Do that. Oh, this is Sister, come. No. Dal. Oh, yes. You can hear the other dialect. Get her in here. No, she don't want. Jihad var der, og Ja, vi fik dem alle sammen. Nogle siger, som om vi laver noget, ikke? nej, det er jeg spændende at tro på alligevel. Jeg troede, det var klogen at komme med. You stop talking. Ja. Hører du knager? Nu er det jo også, der kommer. Nå, men alle skal med. Og Bente med latterkrampe, det kan ikke gå helt galt. Det er ikke så alvorligt. Det får alle med på en gang. Nej, virkelig lys nok. Det er der lys nok. Nu skal du huske, at din egen stemme også ryger med på. Ja, men mine intelligente kommentarer, så kan der ingen, der tager skade af. Den er meget lydhør. Ja. Nej, det er altså... Det er en reklame for Danish Health. Jeg tror, jeg sætter den til Erik Rasmussen eller Jacobsen. Du får det ekstra reelle lønningsposen. Ja, men det vil da være rimeligt. Det tror jeg. Det ser så Åh, det ser flot ud, det skrivebord, Martin, med alle papirer på. Ja. Det gør det. Meget afslappet. Der kommer en nogen der. It's like that. Like this, we are conscious about that. Yes, of course. It's difficult to relax when you're just in the focus, but I think you're doing very fine. Oh, Mr. Maksud. Oh, and your picture too. Okay?
It's almost all about the duration only, not fishing. يقول ما حمزة هذا لما تكمل لا أنا مش لا إيش السيسر Do you think it's better? الأحسن شوي ممكن. Stand up here. Okay. شوف. أيوة. Kører vi, Jørgen? Ja, jeg kan få. Jeg skal lige have dit fine isenkram med her i baggrunden også. Eller tage pigen. Jamen det har jeg. Jeg har zoomet hele bæret ind på hende. Dejligt. Ja, nu har jeg zoomet hendes hoved på det. Så du kan se, hvor der ikke er noget øje der. Ja. If you want to get closer, you can stand behind me. Hvis du er ved her, så kan Nej, men jeg har meget kraftig zoom. Ja. Så jeg ser ganske tydeligt, hvad det er. Asan min kamu Lars. Lite grann Asan min awal. lite grann sju. There's no what? By battery? Yes. Oh, very elegant. So he can sit home in Denmark and show them the film and say, okay. Is this camera from here? Absolutely. Oh, thank you. And very professional. Yeah. Say that's a policeman. Policeman, Great. Is this good enough? Ja. No, Ja. it's too much. Watcher hende? Skal jeg slukke det her? Nej. Okay. Hun er sød at se på. Ja, you are beautiful. Very beautiful, thank you. Come here. Ja. Så skal du reparere hende. Hvad skal jeg gøre? Ja, jeg får lidt lys i hendes hoved måske. Ret langt ned. Ja, Det er lidt skarpt, ikke? Det er lidt sødt. good teeth. Muskler hænder. Yeah. Yes. I want to clean. سلام يلا سلم عليك لا أهلا يا تام ايش اسمك؟ عبد الله عبد الله. انت اسمك ايه؟ احمد انا عبد الله. اسمي ليس. هي اسمها هي Baba Nati henne. في السجين De venner. السجين اكرس ما تخاف Ja, vi kan ikke bruge andet. Vi bruger ikke andet. Vi bruger til andet. Tak. How are you? Abdullah? Ahmed? This is Ahmed? Ahmed, yes. Ja, det er rigtig lørdagsunderholdning på den, kan jeg godt se. Og du kan selv også få lov at lægge instrument på plads. Ja, det synes jeg, den må godt komme med. Det er altid. Det er altid gjort. Den kan vi lige række ud. Det kan vi starte. Det er altid front. Så er vi lige på morgen. Tredje skub til styrbord. Den her, det er jo ikke mig. Jo, Lis. Jeg skal bare være. Nej, for det er jo, jeg har været. Det du kan have en lille maske. Der er en vestmedel. Hvordan ser du? Gør lipstick on your teeth. Ja, du har Lipstick. red call. Måske var jeg spille. Kold du kan. Excuse me. You may be excused. Og ikke smide det hele. Nu skal jeg pille benene flere. Dem plejer vi godt.
Ja, det må du have med. Vi tager lige det. Ja? Jeg trækker ledet fra. Vi trækker ledet fra, ja, det tror jeg på en fordel. Ja, nu er jeg færdig. Saca, Bernard, svoje. Saca, svoje. Saca. Nej, hvor er det bare. Har du lys sammen? Crazy, ja. Meget afslaget. Hvordan? Uden opvask. How are you? Great. Can I begin to be in the It's great. Jeg skal med til det bygge. Har du fået røntgenapparatet med? Tag apparatet herude. Replace. Det er da flot, tror du? Smukt. Nærbillede. Nærbillede. Nu kan den nyt. Ja, men jeg er jo så travlt op til at nok sige, med meget professionelt arbejde. Så derfor er det svært. Og også kigge på det, der er en, der har den bilulykke, det var dog frygteligt. Og epigastric pain. The response in A&D since 1 week. Cholecystitis, var det noget? Det kan få som i der. Pain chest left side. X-ray chest PA. Done to device passes out for report. Ja. Nu kan du se min fine manuel her. Hvad er det manuel, eller det er sådan en bil. Fødringehovedet inde i mig. Det er den, der skal sendes til de andre hospital. Ja. Jeg har et lille indtryk af, hvordan sådan en røntgenafdeling skal drives. Thank you. Er du færdig? Det må være vidt vildt. Hello, where are you going for? Yes, going when? 14 days from now. I saw ni darling. Ganda naman yan. Bye-bye. Bye-bye. Og hvad hedder hun? Hun hedder Navla Muhammad. Navla Muhammad. Det må vi huske. Navla Muhammad. Ja. Hvad sidste du ikke? Så kan jeg komme ind på, så går det. Så står navnet der. Så er vi klar til at tage patienten. Beautiful enough for this. No, this is not the idea. No.
med dig. Du er måske glad. Du. En masse populære, som jeg er, så har det jo taget mange film. Kan du ikke tale lidt mere om noget, så vi hører hans morsomme sprog? What are you doing? There's few things fell down. Cleaning? No, Summer cleaning? just taking out things that fell down. Dr. Coley? Yeah. I want to see your face, even. Oh, you're hiding yourself. Oh, that's better. Oh, that's nice. Og der er brev fra Gunnar igen i dag med små blomster. Og han har blomster. Og det har jeg skrevet til mig til. Ja, og så så. Det er sødt. Dagens blomst. Hvad har du så fået? Jeg har ikke fået blomster. Jeg får jo vide, hvad han gør ved vores penge. Det er også meget rart. Det kan du vel nok selv forstå. Hvad? Nej, det er det også selv. Så er det godt, at han holder. Hvad? Han er også bankmand. Han er bankmand. Det er godt. Jeg gav ham simpelthen alle. Nej. Og den kamel var fantastisk tam. Den holdt fuldstændig stille, og vi klappede aldrig. Har du set det nu? Det er ikke et sted i kamel. Der var en gravid kone. Og så spurgte jeg arveren der om de kunne have tvillinger eller flerfolds graviditeter der. Det sagde han nej til, for bare kun. De får altid kun én. Ja. Hvor kan du se den? Ud på kamelen, for den skal blive gravid, og de skulle igen i ørkenen. Der kom en dag, er det ikke rigtigt, jeg har? Siden har man forgæves forsøgt. Hvad er den står det lige sådan så fra i billedet? Der hvor det står midt i det hele. Det var det billede, som lige gik meget hurtigt henover. Det er altså det der, ikke? Det var for det her. Det kan du slet ikke. Nej, det var det her, der er kamera på. Ja. Jørgen var så op. Hvad var det med kamelen? Det var sådan en vandfald herovre. Ja, det fik jeg ventet til os. Det var meget. Ja. Det gjorde hun jo fint, ikke? Jo. Til gengæld har jeg også noget lignende. Jeg tog banden her. Coming back from work. Okay. Hi. Stars of Gloria. Stars. Can you say hello to the stars of Gloria? Hello. Spil endelig her, hvor vi... Sorry? You are standing there? Yes. Hvor mange grader er det? 100. Ja, den scene er desværre gået galt. Det gør vi bare. No. Hello, Erhard. Følger jeg med skarphed. Ja. Sådan. Tættere kan du komme på.
அதனால வீட்டுக்கு போகும்போது முன்னாடி அதுக்குள்ளப்பா நான் சிலப்போ நவம்பர்ல வரேன். ഞാൻ അടുത്ത മാസം ഇങ്ങ അടുത്ത ശമ്പളം കിട്ടിയില്ലേ പറയില്ല ഇന്ന് വേറെ വേലക്ക് പോകുന്നത് ഞാൻ പോകുന്നു കാശ് കളി ഇല്ലപ്പ എന്റെ കാശ് ശമ്പളം കിട്ടിയില്ലെങ്കിലും ഞാൻ മുന്നാടി തരുമെന്ന് പറ காசுக்கு சொல்லலப்பா நான் மூளை இல்லை இங்கே ஜனவரில போனீங்களே நான் சிலப்போ டிசம்பர்ல போக வேண்டி வரும். நானும் ஒண்ணு டிசம்பர் Dr. Osmani is. I see. To whom? Who's the owner? Dr. Osmani, one of the general practitioners. In this house? Yep. I don't know who is. Why don't you be in the scene? I'll shoot you. I have so many scenes. He's the cameraman, huh? Yes. So will the light be sufficient? Oh yes. All the memories of the desert, huh? Yes. Oh, this light will do? They'll keep on haunting you, whether this way or that way. You will definitely remember this town. Huh? Thank you. So I have something to remember from Korea. Yes, that's it. Yeah. And I can show my colleagues at home about this hospital. And maybe some of them would like to come. That's why they would like to see how we work and how the house is. Thank you. And you know, this is a sound movie, so you have to... There is sound? Yes. So it's like this, it can be cool. Okay. Yeah. Up to Are you getting it now? Yes, but only from your back, my dear. You're from my back. Yes, I can't see your face. You can see anybody. Sorry. Now Yes, the way around. that's so much better. We'll try all. Yes. And then here maybe. I want to be in it. You want? Yeah. Okay. Take care. Yeah. There. Yeah, so Yes. don't be scared, young lady. It won't hurt. I'm falling down. Okay. Not more? I will take it. No. Not close to. Not close. I'm just showing how. I understand you get scared. Yeah. And then you. And wait. No, nothing. Just pregnant. Stop. Oh, doctor, maybe I'm pregnant. You're pregnant? Maybe. Calabush What for, to do? calabush for you. Yeah. So, I think X-ray is no good for me. Ultrasound. Yeah. I refuse. There's a sound in the movie, so you can even hear your voices in case you like to say anything. No, I see. And this will record your files also. Yeah.
Combined, no? Yes. Also. Nej, det er bare dig, vi skal have. Ja, det er lige stående og kigge op til mig. Am I okay? Well, that's fine. Operation. Ja, det gør jeg da. No worries for now. Only for me. Ja. Nå, livsforhold. Den fotograferer lejligheden uden problemer. Nu er det sådan, der får min slips med... Jo, jeg skal lige fokusere på det en gang. Knuden. Nej, den er lidt skæv, knuden. Det gør vi ikke. Jeg kører væk igen. Ja, den får du ikke bare en sin billede. Jeg har godt lidt blomster med bagved der, så er der noget kørt på billedet. Det er ikke nødvendigt, man siger noget også. Nej, et par grønt gør jo ikke. Det betyder jo ikke noget. Og man skal passe på, at det kan blive brugt imod en. You look very, very angry, but you're not, I'm sure. Oh, that's better. That's so much better. Yeah. Otherwise, it'll be a horror movie, you know. And people will... Yes, you need like a vampire teeth. Oh, that's good. Soon I will request him also to get before I leave. Yes? Yeah. And I can see... When are you leaving? November. November. Still have the time. Yes. Yeah. 12 noon, yes. It's 12 noon. Wednesday, September 3rd. Nino? Came back in the States. Some sort of red hot, like for example, you have things from you're going to get to bring it to Saudi Arabia. So you can just have that without registration, because it's a private use. This is a commercial one. Det er man jo altid. Og ved du hvad, når du tager en film, så tager det 10 gange så meget, så du bare lidt af det. Så det er vi jo andre i forhold til det første gang. Jeg har spillet godt. Nino? Nino? Menumusik. Det var vel det der sidste uge. Må du se, hvad der er fotografer. Yes. But luckily he has returned to us. And he has such nice... But you can take my car. Just waiting. It's quite a distance. This is Sri Lanka. Sri Lanka. It is right. Where are we here? Anywhere, whatever. If you want that. You do something more. For Nino. I'm for support. Can you be for a moment? He can remember that all the time he has seen him.
Bueno, ojos. Cámara con. Anh Vĩnh á. Where's Florian? Here. What? No, I don't want to. No. It's too long. It's not. Sit down. Yes. Uncle. Oh, I know. You're getting ready to have to. अदनान आपको बुला रहा हूँ। देखा बेटा शर्माल थोड़ी हाँ जो बच्चे पढ़ाई हैं I could just see you enjoying yourself here. You've been here for a long time. For 10 years? Come on. Come on. 1.5 years. I am designing this February. Hello. Sure. Hi. Yes, Lily. Hello. 2 years are we dinner? 3 years. 1 year is in best. One, of course, but if you can make it in 1 year, it's okay. Yes. But listen, if you can stay here for 1 year, you can stay anywhere. You want a French exchange? I think we have to start. Heavy air. What do you use on the tubes and things like that? Oh yes, and we need Aviators for the potassium and sodium. Oh, what Hi. How are you? Charles. Here. They're so nice. It has been paid to us for years. Yes, we all did it okay. The light up cigars. Yes, I am. Magkamay ka na daw, ito naman nakakakita. What are you doing?
Pepsi or No, please. Which one? Let's ask. Which the two ask me. I'm taking steam. Yes, she I asked. asked for tea. Yeah. what I will drink. No. You will say that we 3 times per day we wish Bach many happy returns of this day. Hooray! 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 Happy birthday! Cheers! No problem. If you want to use one, Let's move it Iba ano? No, I just manage myself. Nino? Hello, Nino. Your son. Yeah. Hello, Jan. Hello. Bye-bye. No, one.